Sidder du og mangler billige og sikre FIFA-coins, så tjek billige FIFA-coin.dk ud og brug rabatkoden FIFA-Quick og få 5% rabat. Lige nu er der en giveaway i gang med Team of the Season Storage, der vil være link nede i beskrivelsen. Hej alle sammen, og velkommen til. Vi åbner sgu en 100k pakke igen. Den kom igen. Og jeg kan ikke lade være. Jeg fik sådan lyst. Jeg kan ikke lade være. Så ja, jeg tænkte mig at åbne den, fordi jeg tænkte, når den kom igen, og det er rimelig godt Team of the Season, der er lige nu det tyske her, og de andre liga, de kommer nok ikke til at blive lige så gode. Så hvis jeg skulle have en rigtig god en, så ville det nok være nu. Så ja, lad os da komme i gang. Jeg tager ikke kigge den her gang. Kom nu. Hvem får vi? En form! En form! Det er den første, jeg har fået i år. Men det var så også det. Og han går nok for 10k. Men vi fik en form! Sejt, man! Sådan, nu har også Johnny Klub med at få en form. Hvor er det vigtigt. Når man ikke kan få en Team of the Season, så kan man da lige så godt få en form. Lad mig lige se. 10k! Sådan der. Hele 10k får vi tilbage der. Tak fordi I så med. Vi fik åbnet endnu en 100k pak. Det var nok ikke lige så god som jeg håbede på. Men vi fik en form, sådan. Så kan jeg da også lige tjekke den af. Så ja. Vi siger 100 likes for en ny pakkeåbning. For vi skal lave flere pakkeåbninger. Ja. Vi ses.